Tja, ikke ret meget længere. Indianeren, som vi kender den, er ved at uddø. Den er faktisk ved at forsvinde. Ligesom dodofuglen og det hvide næsehorn har indianeren svært ved at parre sig i fangenskab. Og det er ikke så meget fordi de er nervøse, eller sådan. Det er mere på grund af, at de ikke får så meget tid af fangevogterne. Så de skal gå virkelig hurtigt. Så derfor er dodofuglen ude af stand til, ligesom indianerne, at parre sig med det hvide næsehorn. Er det ikke trist? Jo, gud det så. Så derfor kunne jeg godt tænke mig at byde velkommen til min næste gæst. Det er den næstsidste mohikaner. Det er fordi den sidste mohikaner, han skal i et andet show, som har bedre sendtid. Men vi har fået den næstsidste. Så velkommen til dig, Laughing Eagle. Tuk. Selv tuk. Hvordan kan det være, at I indianere ikke er så mange mere? Vi kom fra smukke land. Nogle ridende på lovrende hest. Nogle med lovrende tipi. Nogle med flamenco. Flamingo, ja. Var det, havde I fået lov til at tage flamingoerne inden I red? Fordi, jeg mener, de der flamingoer, var det fra jeres gamle land, Israel? Israel var landet, som husede jøderne. Vi indianer bor på prærien. Vent lidt, du siger, I får korrigere, men du siger, at jøderne kom fra Israel, men så er det jo deres flamingoer, I tager. Er det ikke historisk korrekt? Du taler med kroge tunge. Jeg har ikke delet tipi med jøden. Nej, nu er det ikke for at rette på dig, men jeg synes, du kan passe lidt på, hvad du er i gang i nu. Fordi vi havde rent faktisk en krig, nogle af os her, som gik ud på at beskytte jøderne, og jeg synes, det er meget forkert at sidde og svine jøderne til i et program nu. Indianer ikke kæmpe med jøderne. Nej, men nu bliver jeg nysgerrig. Okay, Laughing Eagle, fordi hvad side var I egentlig på af en 2. verdenskrig? Ja, prøv at høre, nu skal vi ikke sidde og tale udenom, vel, fire fætter. Prøv lige at høre efter, hvad jeg siger til dig. Altså, fordi, så vidt jeg husker, så har jeg ikke set særlig mange nazister komme løvende over prærien med en pil i røven og sagt, pas på, det er indianen forrygt. Det tror jeg ikke, vi har oplevet. Du hund, du skælder Laughing Eagle ud. Ja, prøv at høre her. Siger jeg løgner? Ja, men ved du hvad, I har siddet inde i jeres... Løgner. I har siddet inde i en tipi med bøffelhat på og spillet tromme. Ikke? Det er det, der er sket. Du skarper det. Nej, nu hører du efter. I har siddet og alt jeres ug og halløj. Og så imens, så er jøderne flygtet med god grund i hele verden. Og så er I løbet ud og snuppet deres flamingoer. Jeg skal knuse dine knogler. Hov. Du, Laughing Eagle. Grinende ørn, der var nok ikke så meget at grine af. Hvis det var dig, der blev jagtet, var? Har du tænkt over det? Hvis det var dig, der lå, og så sad Göring over dig og piskede dig og råbte Deutschland, über. Mens en totepæl lige kiggede ud i din rødhale. Det er det, der er sjovt. Vil du grine der? Haha. Du skal da ikke se min flamingo. Nej, jødernes flamingo. Skal vi ikke lige være enige om det er jødernes? Og se så komme ud. Hvad? Ud. Du kan følge som mig, jeg skal også stå ud. Du kan lige følge som mig. Kom. Jeg har normalt meget styr på mit temperament. Og hele den historie med den døde Samer oppe i Køge Bugt, det har ikke noget med mig at gøre. Jeg har aldrig været i Køge Bugt, og den Samer var selv udenom det, hvis I spørger mig. Men jeg må nok indrømme, at sidste onsdag, der havde jeg besøg af den næstsidste mohikaner. Og der flød bæret over for mig. Jeg beskyldte ham for værnemageri. Og det vil jeg gerne sige undskyld for. Det er jeg ked af, jeg har gjort, så derfor har jeg inviteret ham igen. Den næstsidste mohikaner, Laughing Eagle, er i studiet endnu en gang. Og lad mig starte med at sige... lige fra hjertet af. En stor undskyldning for alt det postyr, der var sidste gang. Tuk. Selv tuk. Lad os tage det fra en begyndelse af. Hvad sker der? Hvorfor bliver der færre og færre indianere? Mange hvide mænd baner på vej til Lillehesten gennem vores jagtmarker. Ja, det er rigtigt nok, men I fik jo betaling. Med ildvand kun. Ja, men med årgangsildvand, så vidt jeg husker, ikke? Så ikke lige... Før den hvide mand kom, vi boede på prærien. Vi levede med bjørnen og blæsten og vinden. Nogle boede i tipi, og ganske få havde en hvalros. En hvalros? Var det jeres egen hvalros, den der? Var det fra de naturlige havne i jeres gamle land, Hawaii? Det kender ingen gamle land, Hawaii. Det tror du lyver lidt. Nej, jeg kender den ikke. Hold op, det kender du da godt. Det kender du godt. Ej, det er så dejligt, at samtalen tager en positiv drejning allerede fra start. Du kender da godt Hawaii. Det gamle land, for fanden. Jeg kender ikke nogen havn, der hedder Hawaii. Nå, men du kender Pearl Harbor. Den røde mand har aldrig været i Pearl Harbor. Hvorfor ikke?
Hvorfor ikke være på... Prøv lige at høre her. Så du bare gør grin med Pearl Harbor nu? Fordi vi er faktisk nogle stykker her i den vestlige verden, der græd, dengang Pearl Harbor blev bombet. Ja, du græder tårer af gammel salt. Hov. Du taler med tvækket tunge. Prøv lige at høre, har jeg forstået det ret? At dig og dine fjerklædte venner, I har altså stået ved siden af og peget på Pearl Harbor, da bombningen foregik? Du taler som en okse. Prøv lige at høre her, de der røde apparat. Den der tror jeg ikke, jeg bryder mig om. Er du klar over, hvor mange gode amerikanere, der måtte forlade Webergrill og high school-kærestens trygge blowjob for at drage ud til Normandiet, imens der har du ligget på alle fire inde i din tipi og skamslikket en hejlende japaner? Det er ikke mig, der har gjort det. Det har den røde mand aldrig gjort. Jeg kan godt sige dig en ting. Mens at du ligger på alle fire, der har Ronald Reagan været ude, og han har ligget våd og kold og angst med en bajonet op i urinrøret på en tysker, og der har du bare klappet Mr. Sukiyaki på ryggen og givet ham en Toyota. Jeg skal nedkalde alle himlens vrede over dig. Jeg har fået et brev, og det står: kære Lucille, ja, så bliver der ikke flere golden showers, fordi den skide nazi-indianer har skudt pikken af, knus Private Ryan, PS, en af dem tog en hvalros. Jeg skal sørge for, at din førstefødte bliver din faster. Du kan føle som mig, jeg skal hjælpe dig ud af. Så kommer den her vej. Til slut her skal vi lige en enkelt omdrejning her i Racekrogen, hvor jeg har samlet to mennesker, der har noget på hjertet omkring det at være diskrimineret. Og det er selvfølgelig den altid sorte Wesley Snipes. Howdy, Kasper. Howdy, Wesley. Yeah. Og så er det indianeren Sitting Bull. Hello, rød hud. Tuk. Selv tuk. I har begge to prøvet at være udsat for diskrimination. Sorte mænd var slaver i USA, og indianerne blev jagtet af hvide mænd for at få skalpen. Ja, det er rigtigt, Kasper. Ikke? Der var en gang, hvor det ikke var muligt for en young, black, educated man, selv med en community college education, at eje sin egen husbåd. Og look at me now, jeg har to. Præcis, ikke? Stolte indianere har altid bygget kano. Altid bygget wigwam. Ja. Nogle gange hver for sig. Nogle gange sammen i wigwam kano. Vi sejlede på floder med wigwam kano. Ja. Vi sejlede på søer med wigwam kano. Vi sejlede på Atlanten med wigwam kano. Undskyld, den skal jeg lige igen. Hvor sejlede I til sidst? Sejlede på Atlanten med Prøv wigwam lige, kano. jeg behøver ikke høre det hele igen, Sitting Bull. Nu er det ikke for at genere dig, fordi vi har været ude før, og det er der slået en streg om. Men undskyld, jeg spørger, hvis I sejler på Atlanten, hvor er I så, da Titanic går ned? Hvor er I henne? Hallo? Hvide mand taler med rynket brun mund. Ej, stop så, ved du hvad? Det gider jeg ikke, det der. Vi har slået streg af det gamle, og nu er det for en frisk, men jeg er lidt vred på dig stadigvæk, Sitting Fool, halløj. Fordi hvis I sejler rundt i Atlanten, mens Titanic går ned, ikke? Så kunne I jo så godt lige have hjulpet den hvide mand lidt, ikke? Har I bare siddet og skrevet og grint af det? Har I siddet med fed fjer på, og jeg er så pisse lækker, og se, jeg har skudt en due med en pil, jeg selv har bygget, og så bare ladt de hvide mennesker drukne? Er det det, der er sket? Hvad? Hvide mand kaster kiks efter han. Nej, jeg gør ikke for fanden. Jeg synes, at Titanic var en stor katastrofe, som aldrig sket. Hvad hvis René Diff havde været kaptajn? Der har du en pointer der, det må jeg skulle sige. Ja. Fordi René Diff kunne have været, hvis han ikke havde valgt at være rapper, ikke? I verdensklasse, så kunne han have været en skidegod kaptajn, og så kunne det være undgået. Ja, der havde været afternoon tea, the captain store med Nutella-madder, hyldebær toddy, pissehyggeligt. Ja, sådan er Diff. Sitting Bull har aldrig skadet René Diff. Nej, men prøv nu at høre her, I har lavet så meget andet, og jeg synes, den afsløring med, at I ligger kun 45 sekunder fra at skibet går ned og ikke hjælper, det synes jeg er noget pis, og jeg ringer til James Cameron lige når vi er færdige. Jeg siger det til dig lige ud i fjerhovedet. Jeg ringer til ham og siger, vis så en director's cut, hvor man ser indianerne samlet med masser af plads i Wigwam-kanoerne. Og I sidder bare og ryger bong og spiller tromme, og ingen vælger at redde. Jeg er måske lige i tvivl om, jeg også trækker isbjerget ind i skibet. Det virker, jeg ved det er postulat, men sådan har jeg lidt. Ja. Ikke? Jeg synes, vi lukker diskussionen nu. Jeg er skuffet over indianerne. Pisse dårligt. Nej, ja. Tak for det, Wesley. Tak, fede danske mand. Ja, ikke? Yeah. Og indianer, ikke en skid. Hvor kan du selv finde ud? Goodbye, bro. Jamen, så følg som mig derud, så viser jeg, hvor det er. Det er lige her. Hey, ikke? farvel. Whatever. Yeah.